take something from a man. His ship, yes, his money, his life. I don't hide behind a clerk. I don't hide behind the law. I don't hide behind anything. I look him in his eye, and I give him every chance to deny me. Nej, det er ikke mig, for jeg sidder her og venter på ham, men jeg håber, at jeg kan finde ham. Men der er en mål på vej ned til PO. Lifetime, 100%. Og vi har noget derhen. To og... Der er kun én mand bord på mit skib lige nu. Nu siger jeg jo mit allerede. Det er måske lidt tidligt. Jeg tror, jeg er nødt til at selvdestruere eller sådan noget. Dit skib forsvinder ikke for altid, vel, hvis jeg gør det? Nej, slet ikke. Nu gør hun det igen. Nu flyver hun ind. Fucking helvede, mand. Jeg prøver lige på at flyve ud til ham, mød. Jeg fik bare ballade, og så eksploderer lortet. Nå, okay. Hun er så ikke på det skib her længere. Se. Jo. Systemet, så... Jeg vil cancel Quantum Drive op endnu. Har du delt den der? Yes, du fik her. Okay. Ja, man skal meget tæt på, men... Måske en... Yes, det var godt.